Ja, goddag, det er Hermans Hjørne. Det er vores lokalhistoriske magasin, og vi har valgt at slutte af i dag med vores promenade langs Kildebakkegårds Allé. Vi er kommet på det sted, hvor Kildebakkegårds Allé i gamle dage tog et sving og gik så over i den, der hedder i dag Kildebakken. Og det er altså det stykke mellem biblioteket stort set og så Buddingevej. Så vi holder os til det gamle forløb. Men midt i dette gamle forløb, der lå så lige over for det, vi i dag kalder bananen, altså de der gule pensionistboliger, der ligger som sådan en krum bygning fra hovedgaden og så rundt om hjørnet til Kildebakkegårds Allé. Lige over for der, der var et temmelig stort gammeri. Det var tre tønder land, der lå altså fra Kildebakkegårds Allé og så hele vejen ned til jernbanen. Og det var sådan et familieforetagende, som mange af dem jo var, hvor far og søn de arbejdede sammen. Og det er jo bare et af de mange, hvor vi ikke nævnt alle dem, for der var jo så et hav af dem, og de fleste blev jo så købt op af de sociale, de to boligselskaber, som byggede Kildebakken, eller Kildeparken og Kildevinget. Det vil Hagervej og Solnervejen. Men her blev der åbenbart lavet en anden aftale for det her private hænder, disse blokke, der kom på Kunses og nabogrunden. Men der startede de i 1910, og det var jo lige efter, at landbruget var blevet holdt op, fordi denne tidligere ejer, Josefsen, han var død, og så var det gået over på andre hænder, som så lavede udstykningerne. Men denne Kunze, Jean Kunze, K-U-N-Z-E, han havde været åbenbart vidt omkring. Han havde lært garneri hos en garneri Boldbro. Han havde været på Landbohøjskolen i 2 år og været i England på studierejse også i 2 år. Og nu er han altså så fra 1910 her i Buddinge. Vi hører om gartneriet i 30'erne drives som handelsgartneri med 5 huse, foruden 1 blok på 3 samt 100 bænke. Samlet glasareal 1.000 kvadratmeter. Og der drives latyrus, snitgrønt, forskellige blomster, som afsættes på Københavns Torv. Og så får vi altid at vide, hvor mange der er ansat, og det undrer mig altid. Så utrolig mange. Der er ansat 3 medhjælpere, og holdes 1 automobil, og det ventes, at sønnen Knud, han vil fortsætte, han er født i 1911. Og det blev vedtaget op i 1960'erne, eller måske slutningen af 50'erne, og der blev bygget nogle store røde blokke der. Og jeg kan fortælle, at den gamle gartner, Jørgen Jørgensen, som jo har skrevet om alle sine kolleger, han har her en lille notits om ham, om handelsgartner Kunze, som havde sit gartneri lige, hvor Kildebakkegårds Allé svinger ned imod Buddinge Hovedgade. Det var et, ja, Buddinge Hovedgade, det hed den jo oprindeligt på det stykke, nu er det også Søborg Hovedgade. Det var et blomstergartneri, opretholdt ved en meget stort personligt arbejde, både fra mandens og konens side. Og der var jo selvfølgelig en flot villa, der var flere andre
villaer der, men det var alt sammen noget, som nu er erstattet af store boligblokke. Når vi så kommer om hjørnet ned imod det, der så i dag hedder Kildebakken, og nogle kender måske det, fordi det er der Kontorvej krydser. Det er jo den gamle skolelod, eller altså Buddinge Skole, det var jo sådan en del, der lå der på Kontorvej, hvor der senere var teknisk forvaltning. Først var der jo rådhus i det hele, og så man fik det nye rådhus, så var der teknisk forvaltning. Men der ligger, det er den gamle skolelod, og den gik altså en lille smule ned ad Kontorvej. Og så ligger der et par huse her, og det er jo blandt andet der var en gammel villa, nej ikke en gammel, en ny villa, relativt ny villa, hvor AOF, altså Arbejdernes Oplysningsforbund, har deres kontor, og der var den gamle Radio Gladsaxe havde sit kontor, og hvor Gladsaxe Oplysningsforbund i dag har sit kontor. Men det var på den anden side. Nu skal vi se på nogle af disse villaer, og der er en af dem, der er specielt usædvanlig. Den lå, det der i dag hedder Kildebakken 19. Og altså, det var tidligere Kildebakkegårds allé nummer 224. Det er altså nogenlunde midt på det lille stykke, der vender ned mod Buddingevej. Der var en meddelelse fra under krigen den 10. februar 1945, altså kort før kapitulationen. Der kom en besked fra pressekontoret hos den højere SS og politifører i Danmark. Det griner man jo meget af. Højere SS. Hvem var så den højeste? Ja, det var jo Himmler. Men det var ham, der hed Panke. SS-general Panke. Han meddeler. På grundlag af det tyske sikkerhedspolitis undersøgelser er det konstateret, at en villa tilhørende ingeniør Anders Nielsen, født den 8. august 1910 på Kildebakkegårds Allé 224, samt den anden villa, som er ligegyldigt den her forbindelse, men tjente som skjulesteder for en sabotagegruppes våben. Endvidere er det fastslået, at der fra disse villaer er udleveret våben til gennemførelse af sabotagehandlinger samt røveri og mordoverfald. Begge villaer blev derfor den 8. februar 1945, henholdsvis kl. 13.20 og 14.30, sprængt i luften på det tyske sikkerhedspolitis foranstaltning. Det må man nok sige, det gik voldsomt til. Men jeg kan sige, at det var altså for en gang skyld rigtigt. Og det var Anders Nielsen. Han havde en gruppe inden for det, der hedder Dansk Samling. Der var jo forskellige grupper fra det yderste højre til det yderste venstre. Altså de der, som var de rigtig hårde drenge, det var jo kommunisterne, og der var mange af dem, der havde været med i den spanske borgerkrig, og de vidste jo noget om krig, og var meget mere organiseret end de andre. Det var så nogle mere idealistiske grupper, og der var mange, der så kom fra de konservative og andre kredse på den borgerlige side,
Og så var der altså den her gruppe, der hedder Dansk Samling. Og det var jo lidt mærkeligt, for det var både et politisk parti, og så var der altså også en del af modstandsvæsen. Det var sådan nogle, hvad skal vi kalde dem, nationalkristelige typer. De sad i Folketinget, lederne Arne Sørensen, og nogen synes, han var en stor mand, nogen synes, han var et rejsomt togehorn. Jeg kan huske dengang, da de var aktive i politik, så sagde man fra modstandernes side, at det hed ikke Dansk Samling, det hed Dansk Famling. For det var sådan nogle forvirrede nogen, der ikke rigtig vidste, hvad de ville, men de var i hvert fald i Folketinget og var samtidig i modstandsbevægelsen. Og der var der, det var rigtigt, at der var skjulested for våben og sabotører. Og så var heldigvis Danne Nielsen blevet advaret, sådan at der ikke var nogen mennesker dengang. Men ja, talte jeg så, da jeg begyndte at granske i det der, så fandt jeg ud af, at hans nabo var en, jeg kendte lidt til. En, jeg tror, han var kontorchef på Rådhuset. Og så ringede jeg til ham, og så sagde han ja. I huset ved siden af, det var altså sådan lidt større villa med 4 lejligheder. Og så sagde han, beboerne måtte ud i 4 måneder, for det blev altså beskadiget samtidig. Og så fortæller han, vi fik Nielsens flygel ind gennem vinduet. Så det er gået voldsomt til. De lagde 5 sprængladninger, disse Gestapo-folk. En af dem eksploderede ikke. Og denne Nielsen, han var åbenbart meget udspekuleret, gik ind for genbrug. Han var hen og kigge på sin ruin, og så fandt han en af de gamle sprængladninger, altså en af de sprængladninger, som ikke var blevet antændt. Og den havde han så taget med, og den blev så brugt til jernbanesabotage i Jylland. Han var ansat i det lokale firma, der hedder Thomas Brøndum. Thomas Schmidt og Brøndum, ja, det var Bennett Bande, der lavede det, og det var jo altså dels danske og tysk tjenester og dels tyskere. Og der var 2 af de kendte, eller 3 af de kendte, som alle sammen blev henrettet med Brøndum, og der var lige frem noget, der hed Brøndum-banden. Og en, der hed Botilsen Nielsen, ham er der jo skrevet en hel bog om i mellemtiden, og 2 andre, og de blev alle sammen henrettet i 1947. Så der må vi sige, at der havde man virkelig, der havde man virkelig ramt på nogen af de rigtige. Men vi har ingen billeder af villaen før, men nu er den bygget op. Ganske kønt bindingsværksmønster. Og så kan vi sige, at nu nærmer vi os inden. Jeg kan sige, at en af de sjove ting er, at de havde for eksempel en bom. Det er meget sjovt at tænke sig, at man nu på det her tidspunkt, efter krigen 1950, der havde man et bomme. Og jeg faldet over en annonce dengang under krigen, hvor man skulle bytte alt muligt, kunne man bytte, fordi man ikke havde så mange varer, men hvis man så havde nogen, så var man og ikke kunne bruge dem, eller ville bruge dem, så havde noget andet i stedet på. Jeg har her fra Kildbakgårds Allé 226, altså lige her ved siden af,
det er jo denne Sanderhof, som jeg refererede til. Cigaretter haves, god drengecykel ønskes. Sanderhof, Kildebakgårdsallé 226. Og så har jeg her den der med bommene. Og der skriver man fra Grundejerforeningens side i 1950. I anledning af bommene i begge sider af Kildebakgårds Allé, ud fra nummer 213 og 226, det er her vi er, nytårsaften er blevet ødelagte, således at de rummer en fare for børn, i det de let vælter, skal buden Grundejerforeningen høfligt henstille, at bommene bliver repareret. Og så er der en lille fortælling om Gladsaxe. Sognerådet har jeg også en, det er til en herre her, også på 226, hvor en har klaget. Og der står så svaret kommunen. Anden er der i Kildebakkegårds Allé nummer 226 bliver drevet en brændselsforretning, der i strid med servitutterne på det pågældende kvarter, så kaldte sig budeforeningen for inden vi anlægger sag mod indehaveren, hvorfor servitutterne respekterer høfligt spørge, om der fra politiets side foreligger nogen tilladelse, næringsbrev til en her Nørdal til at drive ovennævnte brændselsforretning. Og så skriver politiet, at det er der altså ikke. Og så polemiserer de videre her. Gladsaxe Sogneråd skriver, at de har meddelt den her mand. I anledning af deres skrivelse har man besigtiget forholdene på stedet for nogle dage siden, og der handlede på det tidspunkt kun en ganske lille bunke tørv på ejendommen. Så vi kunne se, havde fortorvet ikke taget nogen skade, så der kan for tiden ikke foretages noget fra sognerådets side. Man skal stadig være opmærksom på sagen, der bliver skrevet ind, hvis man konstaterer, at kørslen til ejendommen foregår på en uheldig måde. Og det var de der evige stridigheder. I villakvartererne måtte man lave andet end at bo der, måtte man lave også forretninger. Og der har været masser af polemik om det. Så er der derimod ikke ret meget mere, for så slutter vi her med en hel masse ganske almindelige villager. Jeg skal dog lige nævne en af disse villager, som havde en lidt sjov tilknytning, fordi en af dem, der boede, er Erhard Jacobsens fætter. Og denne fætter, han boede på hjørnet af Kildebakkegårds Allé, altså nu Kildebakken og Kontorvej. Og det viste sig, at det var to mursvane fra Buddinge, der havde fået et job med at bygge et større hus i Sønderjylland, i Egtved. Og så tror folk, at Egtved pigen, man har fundet derovre. Men det var altså ganske almindeligt. Og de her to gutter fra Buddinge, de fandt sig ved en kæreste derovre. Og det var to søstre, og de to søstre kom så med herhjem. Og den ene var altså Erhard Jacobsens mor, og den anden var hans moster. Og der var en af børnene af det ægteskab, det er altså en fætter
til Erik Jacobsen, der boede her i den villa, som ligger der endnu, altså på hjørnet af Kildebakkegårds Allé og altså i dag Kildebakken så, og Kontorvej. Det svarer i dag til Kildebakken 27, og den anden hjørne er Kontorvej 35. Han hed Osvald Rasmussen, og han var mumor. Men barn af ham, han kom og fortalte mig, ved du noget om den mystiske sten på Kontorvej? Nej, sagde, det ved jeg ikke. Men alle, der går på, eller nu hedder den Rødhus Allé, ved, at ved den indgang, der hedder B, altså bagom Rådhuset, der er en handicapindgang der, der står en stor sten. Og der kan man, hvis man kigger meget godt efter, der kan man se, der er en hel masse små huller inden. Og der fortalte han mig noget, som havde været en hemmelighed åbenbart hidtil, men nu kunne han godt sige det. Det var nogle drenge, der i nytårsaften havde skulle lave et eller andet sjov, og så havde de pillet alle de bogstaver, ligesom på en gravsten, hvor man kan sætte metalbogstaver i, med sådan nogle små pigge ind i. Det havde de, og der havde stået Gladsaxe og Kommunes administrationskontor. Det var en stor sten, som blev fundet ved et byggeri her på Kildebakkegårds Allé, og så havde de tæt på kommunen, og den stod som sådan slags vartegn ved indgangen til det lille rådhus, som jo altså var i den gamle Buddingeskole. Så havde de her frække unge, de havde i nytårsfjolleri pillet alle dem der ned, og så kunne man ikke se, hvad der skulle stå. Og så påstod han, at de havde gravet dem ned. Og så han, kan du ikke finde, vil du ikke lave lidt arkeologi, sådan det der, man i dag kan lave med sådan nogle følere og maskiner, der kan sådan detektormaskiner, og skal vi ikke se, om vi kan finde de bogstaver, for jeg ved, vi har gravet dem ned. Og så fik jeg fat på sådan en mand, og han var med ham her, fætteren, til herren. Og desværre kunne vi ikke finde dem. Vi fandt alle mulige gamle mønter og cigaretpakninger og alt muligt. Men den her metaldetektor, den kunne altså ikke klare det. Så han sagde, vi var både i den ene have og den anden have, og på det åbne græsstykke, der nu er, og der var altså ikke noget at finde. Så der var måske nogle andre, der har leget arkeologer der. Men det var Kildebakkegårds Allé, som vi nu siger tak for og farvel til. Og så begynder vi på en anden af vores spændende veje, og det er Buddingevej. Nu starter vi en ny promenade, og den går ad Buddingevej. Og vi starter der, hvor vores nummer starter, nemlig i nummer 89. Selve vejen, den begynder jo i Lyngby Kommune, Lyngby-Taarbæk Kommune, og så når vi når til 99, så er det, eller 89, så er det Gladsaxe Kommune. Der ligger nogle små villa veje der, og det hus, der interesserer os, som vi har en meget fin historie og beretning om, det ligger altså i nummer 99. Det er lige over for den, der hedder Møllekrogen. Og der er vi så heldige, at vi har en dame, der har boet der alle sine dage, og som var lærerinde ved Gladsaxe Skole. Hun hed Johanne Petersen, hun var lærer i Gladsaxe, på Gladsaxe Skole 1924 til
59, det vil sige i 35 år. Og hun har været så venlig, og det kan jeg jo kun sige til andre mennesker. Vær så venlig og skriv jeres erindringer ned, mens I dels kan huske, og dels er i live. Hun har skrevet et meget sødt stykke i hånden, og så har jeg redigeret det, og det har været offentliggjort i vores lokalhistoriske årbog i 1992. Hun var født i Munke Bjergby ved Sorø i 1889 og var datter af en tømrer, Christian Petersen. Hun tog så lærereksamen ved det, der hed Femmers Kvindeseminarium. Det var dengang, man holdt herrer og damer fra en anden. Femmers Kvindeseminarium, og det skal jeg da måske lige tilføje, det ligger der endnu, og der er huset Metropolitanskolen. Og det påstod man dengang var landets ældste gymnasium. Nogle påstod også, at det var det fineste. Det er ikke fordi jeg har gået der, men nu er det nedlagt, og nu puser huset det fri gymnasium. Det er sådan en lidt speciel slags gymnasium, som i øvrigt også startede i Gladsaxe Kommune. Hun var en kort tid lærer i Fredericia, og så kom hun altså til Gladsaxe i 1924, og boede så i sit barndomshjem sine dage ud. Hun døde i 1988. Og der lå oprindeligt et lille bondehus. Det havde oprindeligt adresse på Nybrovej. Det lyder mærkeligt, men dengang var Buddingevej ikke ført igennem, så det først hed den ingenting, og så var det bare en lille stump vej, og så hed den Nybrovej på det stykke. Og der kan vi se også, at han står uden nummer eller noget, Christian Petersen, tømrer. Og de flyttede ind i et lille landsbyhus. Det var dengang, man talte om jordløse huse i hver landsby, som var der jo gårde, og så var der jordløse huse, og det var til landarbejdere, landsbyhåndværkere og hvad der ellers var, som ikke havde jord til. Og det skulle stamme fra 1856. Det faldt senere på en vejudvidelse, og måtte det væk, og så fik de en ny, moderne villa, som ligger der endnu, og er meget dekorativ, og har været til salg flere gange, jeg ser, for adskillige millioner kroner, og den er tegnet af ingen ringere end Poul Henningsen, der ikke er kendt for at have lavet, selvom han er arkitekt, så er han jo mest kendt som designer med lamper, pH-lamper, som jo stadigvæk er noget i høj kurs, og så var han jo debattør og skrev om alt muligt, og revyviser, og han var jo et meget kendt navn. Og det er jo lidt af en attraktion, at vi her har en lille villa, ganske beskeden og ikke noget særligt, men meget køn og velproportioneret. Og det var, og det hører vi nu her i hendes beretning, at hun havde lidt bekendtskab til ham, og han var så venlig at tegne huset her. Men hun fortæller, at i 1896, der byggede mine forældre det første hus ved det, der nu hedder Buddingevej. Vejen dengang havde intet navn.
Vores adresse var tømrer Christian Petersen ved Lyngby Port, Per Lyngby. Vejen var smal og havde grøfter, og på denne side af vejen lå vores hus helt alene i nogle år. Jeg regner vejen fra Gammelmosevej til Lyngby, og senere altså kom det til at hedde Buddingevej. På hjørnet af Gammelmosevej og Buddingevej lå den pæne Buddinge Mølle, og lidt derfra Åndssvageanstalten Lille Mosegård. Vi købte grunden til huset fra Gammelmosegård, som i forvejen havde solgt det store areal, hvor Lyngbyfortet blev bygget, og det var netop færdigt, da vi kom hertil. Og der skal vi jo lige sige lidt om Lyngby Fort. Og det ligger jo lige præcis på grænsen til vores kommune. Det var dengang i 1880'erne og 90'erne, hvor man lavede den kæmpe landbefæstning hele vejen rundt. Man havde jo opdaget, at det var ikke sådan at forsvare København. Efter 1864 kunne man se, at det der med at forsvare Sønderjylland, at det kunne man ikke. Det havde man opgivet, og så sagde man, jamen hvis vi skal forsvare noget, så skal vi forsvare hovedstaden. Og det var jo regnet lidt, og landet skulle overleve med kun sin hovedstad. Men der regnede man med, at der kunne komme hjælp udefra, hvem det så måtte være, der angreb os, besatte hele landet, men ikke København. Så havde man fundet ud af, hvor langt kunne kanoner række. Og så havde man fundet ud af, jeg ikke hvor meget, 12-15 kilometer, og så sagde man, godt, så lægger vi hele den forsvarsring et godt stykke uden for byen. Og så var det jo denne Vestvold, startede nede ved Avedøre, 14 kilometer i sådan en stor halvcirkel op til Husum, til Utterslev Mose, og så det sidste stykke, her hvor vi er på Nordvestfronten og Nordfronten, der havde man så en række forter og en række batterier og nogle kæmpe oversvømmelsesområder. Og der havde vi jo Dalsassefort og Bagsør Fort, og så lige inde på grænsen til Lyngby, der havde vi så Lyngby Fortet. Og der er en lille vej fra Buddingevej, der hedder Glacis. G-L-A-C-I-S. Glacis. Og det er et fransk udtryk for fæstning. I forbindelse med fæstningsbyggeri, der betyder et forterræn til et fort. Glacis. Men denne tømrer, han var jo altså ikke ved militæret i den forstand. Han var civil, men han var arbejder ved sådan en slags opsynsmand og håndværker, skulle gå til hånde på Bagsvær Fortet. Vi kom fra opsynsboligen på Bagsvær Fortet. Jeg husker, der lå jernbaneskinner fra Bagsvær Fortet til Lyngby station over Lyngbyfortet. Far var blevet fast ansat ved Københavns landbefæstning med flere forter. Uden Lyngbyfortet var der jo Bagsværfortet og Glashansefortet og Garderhøjfortet ligger jo i Jægersborg, og det er jo også velbevaret. Garderhøjfortet og flere batterier nær ved Øresund. Fars værksted var på Lyngbyfortet. Derfor byggede de huset så nær ved, så far kunne gå hjem til frokost. Når far skulle til de andre forter, gik han til at begynde med. Senere fik han cykel med faste ringe. Der skal man have en god numse for at klare det.
og senere fik han sandelige gummiringe. Det ubegribelige er, at far og mor fik penge til at bygge huset. Far fik de første år 80 kroner om måneden. Og der er vi også oppe i 1890'erne, og skal gange det med, ja, jeg ved ikke hvor mange, 300-400 gange eller sådan noget. Men det var småt. Det var småt. Senere fik han 100 kroner, og vi var 5 mennesker. Men vi var nøjsomme og flittige. Far byggede et pænt muret udhus bag huset. Det var delt i to rum. Det ene var værksted for far med høvlebænk og en grukedel, så mor kunne vaske der. Det andet rum var grisestald. Og der har vi igen det her mærkelige blanding, at folk de gjorde alt muligt for at kunne forsyne sig selv og spare. Og så havde de fået en grise, havde de kaniner og høns og en ged. Og så dykkede de kartofler og alle mulige grøntsager på en lille grund, som de havde lejet over ved fortet. Udenom os var der marker. Et par sommere var den ene fuld af margeritter, som koner fra København kom og plukkede. Inden vognene med madvarer begyndte at køre, købte vi mælk på Gamle Mosegård. Og folkene der blev vores gode venner resten af livet. Så kom der en slagter kørende en gang om ugen fra Bagsværen. Der kom en mælkemand fra Lyngby og et postbud fra Gentofte. Vi havde ikke vand og elektricitet. Og så er det, man siger, hvordan i verden kan man klare sig. Men det kunne man også. Vi havde en brønd med en vandpost ude i gården. Og så havde vi komfur og kakkelovne og naturligvis petroleumslamper. Og i stedet for WC havde vi et rigtig gammeldags lokum ude i udhuset. Og så ville mor også prøve at tjene lidt penge. Og så fandt hun på at vaske for soldaterne, der lå ved fortet flere måneder hvert år. Det havde både vi og soldaterne glæde af. De kom med snavsetøj den ene uge og hentede den næste. Og flere af dem gik ikke lige straks. Mor gav kaffe, og far spillede harmonika. To af dem havde forbindelse med resten af livet. Den ene var fra Herning, og den anden fra Thisted. Han blev senere elektricitetsværksbestyrer i Give. Og flere år var jeg ansat ved Fredericia Døtreskole og besøgte ham og hans kone i efterårsferien og påskeferien. Og senere blev vores mor marketenter på Lyngbyfortet. Hun solgte varer til soldaterne, lavede mad til underofficererne og til officererne. Mor var meget dygtig. Hun var også meget flittig. Og nu skal moderne, fortravlede mennesker høre godt efter. Hun gik en gang om ugen til et stort koloniallager, som købmand nær ved Nørrebros runddel, for at købe ind. Og tænk sig, gå fra Buddingevej lige ved Lyngby-grænsen ind til Nørrebros runddel. Der tør jeg nok sige, der har været gang i gangelakkerne der. Ja, det var jo lidt billigere end forretningerne i Lyngby. Men sporvognen gik ikke længere end til Bispebjerg, og det var jo Københavns Kommune, der lavede denne store indlemmelse,
så de fik indlemmet både Brønshøj og Emdrup og Utterslev og Vanløse og Vierslev og alt muligt i København. Og så fik de også lavet Bispebjerg Kirkegård lige i begyndelsen af 1900-tallet, og så lavede de en sporvogn, der endte på Bispebjerg oppe ved nuværende Grundtvigskirken og indgangen til Bispebjerg Kirkegård. Så der, selvom hun så kunne glæde sig over det og køre med sporvogn det sidste stykke, så var der alligevel et godt stykke vej til Bispebjerg herude fra det yderste Buddinge. Senere kom så Slangerbanen, så hun kunne køre fra Buddinge station. Men så stod man jo inde på Nørrebro, så var det også et godt stykke at gå alligevel. Men vi børn hentede hende med en legevogn og tog varer med. Så skulle hun i skole. Og så kom hun i noget, der hed Lyngby Døtre Skole. Og de havde tilbragt deres første tid i Lyngby, i der, hvor Bondebyen er i dag. Og de følte sig mere knyttet til Lyngby-siden end til Gladsaxe-siden. Og så skal vi jo lige nævne, at Bondebyen, det er jo ganske enestående, at Lyngby havde en borgmester, der var meget interesseret i bygningsbevaring. Og det var hans skyld, at de fik bevaret Bondebyen. Og det er jo enestående, altså bag ved Lyngby gamle middelalder kirke, der ligger højt oppe på en bakke, og så bagved, så er der det, der hedder Bondebyen, hvor de har faktisk bevaret det hele som en rigtig gammel bondeby. Der er de altså boet, da det var almindelig bondeby. Og så fortæller hun, og det er jo sådan noget, som jeg bliver så rørt over, om når folk fortæller om deres skoletid og er så positive. Hun skriver om denne pige privatskole i Lyngby. Den skole har været til mig en velsignelse for mit liv. Men skolevejen var lang. Markerne tilhørte Engelsborg skolen. Der er noget, der hedder Engelsborgvej der mellem Buddinge og Lyngby. Og det var selvfølgelig også landbrug dengang. Og gårdmanden ville ikke have, at der blev trådt en vej eller sti forbi, hvor nu Lyngby Statsskole ligger. Og der skal vi jo lige sige, lå Lyngby Statsskole på hjørnet netop af Buddingevej. Vi boede meget alene dengang. Men lidt efter lidt kom der huse, først på den anden side af vejen, og så udstykkerne på vores side, blandt andet ved vejen Lyngen. Og der er vi, skal vi sige, måske også noget om Lyngen og Lyng. Der er forskellige veje, der refererer til netop Lyng. Lyngby, naturligvis. Vi havde Lyngbakken også her. Vi havde Lyngbakkegård. Og det har selvfølgelig været, fordi der har været meget sande i området. Det kommer vi også til, der var utrolig mange grusgrave her langs Buddingevej. Og grus og lyng, altså sandet jord, det passer jo vældig godt sammen. Men de havde købt den grund lige der om hjørnet, altså fra Buddingevej på vejen Lyngen. Og så fik de en ekstra have til at dyrke. Men nu kom der nogle svære år. Min far døde i maj 1941, og så skulle der netop i 41-42 Buddingevej udvides.
Og så kom vores hus i vejen, og så måtte det rives ned. Jeg var i 1924 kommet hjem fra Fredericia og blev ansat ved Gladsaxe Skole, hvor jeg blev i 35 år, til jeg var 70 år. Jeg var glad for at være der. Der var et godt forhold mellem lærer og elever. Mor og jeg boede dengang alene i vores hus, og det var meget svært for os at skulle rive vort hjem ned. Det var svært for mor, der var 82 år, og hun og far havde jo haft mange gode år der sammen med os børn. Det er meget rørende, hun skriver om Gladsaxe Skole. Og da vi trykte den her artikel, så fandt vi også nogle billeder af lærerne ved Gladsaxe Skole. Og det første billede, hvor hun lige var kommet åbenbart, 26, og der er 1, 2, 3, 4, 5, 6 lærere. 3 er mænd, og 3 er lærerinder. Og jeg skal love for, at mændene, de ser noget strikset ud. Og de 3 kvinder, de ser rare, navnet Johanne her, hun ser meget sød og venlig ud. Men de 2 af lærerne, de står her med spidsbukser. Og jeg kan ikke se, om de har lange støvler, eller de har viklers på. Men de ligner altså nogle soldater eller nazister eller sådan noget. Og det var også dengang, hvor de tæskede løs på eleverne. Så det, der har hun været en lille solstråle i den sammenhæng. Men nu var det jo en svær opgave for os 2, altså faren var død, så var det moren og datteren her. Og moren var altså 82. Men, siger hun så, heldigvis kendte jeg lidt til Poul Henningsen, og det er jo altså den senere så berømte P.H. Poul Henningsen. Jeg havde min Fredericia-tid boet i hans bedstemors og fasters hjem. Og jeg var veninde med hans søster Elinor, der boede i Fredericia. Jeg satte ham ind i sagen, og han sagde ja til at tegne det nye hus og føre tilsyn med byggeriet. Det er vist nok den eneste villa i Gladsaxe Kommune, der har haft denne berømte arkitekt. Hans søn Simon, som jo senere blev arkitekt i Tivoli, tog sig også venlig af sagen. Poul Henningsen havde et stort, godt hjerte og forstod mors store sorg. I mellemtiden så flyttede vi ned i lysthuset bag i haven, hvor vi sov, til det hen på efteråret blev for koldt. Mor flyttede da til København til en datter, Ingeborg, og dennes datter, Inger, der boede i naden af Tandlægehøjskolen, hvor Inger uddannedes til tandlæge. Jeg flyttede over til en genbo, gymnastiklærer Libetrag, i den store villa Målet, Buddingevej 112. Den ligger der også endnu, ved hjørnet af Møllestien. Om dagen boede moder, så længe hun var herude i udhuset, hvor hun havde en primus, så vi kunne lave lidt mad til os og kaffe til håndværkerne. Jeg ved ikke, om jeg skal fortælle, hvad en primus er, men det var sådan en lille petroleumsapparat, som man... Ja, jeg forstår ikke, men jeg har da selv prøvet at få sådan en til at fungere i mine forældres sommerhus i sin tid. For det var noget med, at man skulle puste, og man skulle tænde, og
Man var bange for, at hele møget skulle ryge i luften. Men det var noget, man klarede sig med, hvis altså man kunne skaffe petroleum. Så er det under krigen. Det er jo her i 1941, 42, 43, at huset her blev bygget. Det var færdigt i 43, men der var jo mangel på forskelligt. Så det blev bestemt, at alt, hvad der kunne genbruges fra det gamle hus, skulle bruges. Sådan bjælker og vinduer, døre, paneler, kakkelovne osv. Der kom nye gulve i stueetagen og et værelse ovenpå. Mure og tagsten blev nye, og det kan man jo gå ud og kigge på den dag i dag. Vi havde fået et elektrisk komfur i 1939. Det har været meget avanceret, og det bruger vi endnu. Jeg skal måske sige endnu, det er skrevet i 1983. Det er jo ganske godt, hvis det er holdt fra 43 til 83 et elektrisk komfur. Men så i januar 43 flyttede vi ind i det nye hus, som var ved at være færdigt, og så kom min mor herud i sommeren 43. Mor fik nogle gode år her sammen med børn og børnebørn. Hun døde i 1956. Et par år efter husets indvielse måtte vi igen af med jord til Buddingevej. Og det var jo dengang Buddingevej fik status som ringvej. Det er jo en del af ringvej, mens al den øvrige del af det, der kaldes Ring 3, Gladsaxe Ringvej, Herlev Ringvej osv. ud efter. Og da den så kom til Buddinge, så brugte man altså den gamle Buddingevej, men der tog man jo så en del af forhaverne for at få den bred nok. Der er tæt bebygget om os nu. Jeg bor alene i vort hus, som jeg synes er pænt og også fornuftigt indrettet. Af slægten er foruden mig kun en nevø tilbage, søn af min søster. Han var ansat som arkitekt i Københavns Kommune, bor i Nærum, og jeg er glad for ham. Leif og hans familie står mig bi på bedste måde. Og så kan jeg da lige slutte af med et kort, vi bragte i samme anledning, det var et kort fra 1914, hvor vi ser huset markeret, og også at huset ender på, eller vejen ender ved Nybrovej. Der var ikke andet end marker så. Men så ser vi, at der hvor fortet var, der er en hvid plet. Nu i den her udgave har vi skrevet det på, men der er en hvid plet. Og det er jo til at dø af grine over i 1914, hvor de troede, de kunne nære fjenden ved at slette alle befæstende. Og alle vidste, og en anden forbindelse skal jeg nok fortælle om disse mærkværdigheder. Og det mest mærkværdige, det var jo, at den bedste beskrivelse af hele befæstningsanlægget, og specielt også de forskellige forter, er beskrevet meget, meget nøjagtigt og meget, meget grundigt og meget beundringsfuldt af en tysk efterretningsofficer, har været offentliggjort i et tysk militært tidsskrift allerede i 1884. Så det kunne de godt have sparet sig. Men her var man altså bange for, at fjenden skulle opdage, at Lyngbyfortet lå der. Sådan noget pjat. Ja. Men vi siger tak, fordi I lyttede med. Nu er vi begyndt på Buddingevej, og så kommer der jo meget mere hen undervejs. Tak, fordi I lyttede med. Det var Arne Hermann og vores promenade.